Det er den første danske video på den her YouTube-kanal. Og mig og min ven Hugo, vi spiller 99 Nights. Vi prøver bare at lave sådan decorator. Fordi at den her nye update, der kan man combine 2 classes. Og det var decorator, og jeg har valgt det på. Man har det egentlig på alle. Jeg tror det er sådan. Ja. Du kan også bare tage det. Ja. Og hvis jeg kigger her, så har jeg en lille ruby chest, som jeg lige har fundet. Og jeg får riot ruby. Må jeg gerne få den? Jeg bruger den også. Jeg er også god til at bruge riot ruby. Nå. Kan man... Nej, man kan ikke tage... Hugo, til dig. Er det godt? Ja, det er så godt. Ja, det er så godt. Vi må også godt tale lidt engelsk, bare for sådan. Ja. Hvis I er dig, der ser det her, er engelsk, så kan I bare sige det. Fordi så kan I bare sætte det på engelsk tale. Det er også... revolver. English. English, Spanish, whoever moves last escape. You're gay. I got a gun so I can kill you. And I got a rifle so I can block. And... Jeg kom lige til at tale engelsk lidt for meget. Og placer dem her. Du ved godt, der er nogen, der godt kan være brun til det her. For det kan være dårligt. Det der, du siger, du gør også godt. Man kan godt patche ting. Ja. Man kan godt patche. Jeg har ikke editing. Man skal have et editing team for at gøre det. Skal vi gøre en ny en? Ny hvad? Ny video. Hvorfor? Vi laver bare en lang en. Hvorfor skulle I ikke det? Lige pause.